Heilsom, velkommen til den her video. I dag der skal jeg pakke, fordi jeg skal til Forup Sommerland. Og jeg har min taske der. Og min bamse. Jeg skal have et sovedyr. Og så... Hvad griner du af, Magnus? Nu laver jeg en video. Så tjus. Så jeg skal de have tre kostymer med. Så, ja. Jeg prøver meget. Ved aldrig, om jeg slæber lige pludselig på højt tøj. Og hørtelefoner. De er rimelig vigtige. Fordi hvis det er... Ja. Og, jeg har købt enormt meget. Jeg har købt sådan en her stak på Pokemon Go. 84.000 igen. Det var lidt meget billigt, ikke? 84.000 igen, ikke? Det er måske 2.000 danske kroner. Altså. Så kommer lige lidt her. Mor? Ja? Har moster, hvad hedder det? Oplader ting. Nej, du skal selv tage din oplader, mig. Nej, altså har hun oplader stik? Det sagde jeg til jer i går. Jeg aner det ikke. Vi må se, når vi kommer derhen. Og hvis ikke de har dem, så kan vi bare ikke have brug af tablet til hukken. Det er bare jo. Nå, men jeg tager i hvert fald. Så nu. Og tablet. Jeg prøver for min tablet. Og min bog. Nu begynder der at komme lidt farver i min søst. Og det er også noget, der koster i vandet, og det er sådan, at vi går på køkken, og siger, at vi skal bruge det som et stik. Så. Prøv nu at vaske det, når man skal stoppe på køkken, det er på vaske. Skal jeg have et spil? Det, jeg kalder her, det ved vi alle, hvad er. Den ned. Mor? Ja? Jeg tager kalder her med. Ja. Til toget. Kan du sige hej YouTube, mor? Hej YouTuber. Sådan. Så. Og det svært. Jeg har et renset håndvask, jeg ser helt formålet. Jeg har et renset håndvask, jeg ser helt formålet. Det der så fik jeg den ned i der. Min tablet op af der mest af min bog. Nå. Min sparkris, jeg skal også have penge. Så der skal jeg finde min bog. Mor? Ja? Er de danske kroner, man, hvad hedder det, at man, man køber for derovre? Ja, ja, det er jo en god, god. Jamen, jeg vidste bare ikke helt, om det var... Yeah. Whatever. Det er i Danmark. Okay. Det er bare Nordjylland. Hey, du skal ikke sidde fast med tog. Hvad laver du? Morgen, det er bare, at du sidder og kaster. Så er jeg med på vasket. Og hvis du vil tage det, så skal du lige lov til det. Så er det nok lige, at jeg skal.
1, 2, 3, 4, 5. Og mor, jeg har 100. YouTube, skal jeg ikke vide det, mor? Nå, I kan lige så godt se det, jeg har 100 kroner, så og så 5 kroner. Så min lille kone. Og I må ikke vide, hvor den kommer hen, fordi I kan bare styre den. Så ja, kommer den her. Vi går og kigger. Så er det meget, meget speciel papkasse. Så, ja, der er faktisk rimelig meget i min taske. Hvad? Mama. Skal jeg tage et blad med? Der er faktisk ikke så meget mere. Jeg har ikke så meget mere. Jeg synes ikke, der er så meget, men jeg skal jo slæve. Jeg vil slæve.